Hallo? Jeg skal nemlig betro dem, højlærede unge dame, at højesteretsafførende og jeg, vi er gamle skolekammerater. Var det dem, der tog forbindelsen? Nej, nej, det ville Gud, det ikke var. Lønningen, gamle storforbryder. Det er snart længe siden. Må jeg spørge, hvem? Svanø. Svanø fra skolen. Du og Troels og jeg. Ja, han er bare blevet beskeden dommer, men du har fået anderledes svæg i forretningen. Hvis du har tid et øjeblik. Hvad drejer det så? Ja, som du ved, er jeg en kunsthistoriker. Jeg er sat med spidsen for en lille indsamling til en talentfuld og begavet billedhugger. Nej, jeg giver det så meget. Han sulter. Der er 8 børn, der sulter. De sulter alle sammen. Han må ikke gå ned. Se, det er de allerfineste navne. Jeg har selv givet 20 kroner. Beklager. Farvel. I øvrigt husker jeg dem ikke. Jeg er ikke dem. Godmorgen. Jeg mener ellers at have drevet det vidt i den kunst, der rejse lån. Men denne gang glippede alle mine forsøg. Siden min sorgløse barndom i Viborg har skæbnen tumlet mig vidt omkring. Men aldrig havde den behandlet mig så hårdt. Jeg egner mig ikke til at sulte, for herre har tænkt mig ved et veldækket bord, men det må han have glemt. For jeg både sultet og frøs. Kort sagt, jeg nærmede mig bunden i nødens og fortvivlelsens brønd, da jeg under min urolige omstrejfen i gaderne, ja, så skete det. Da indtil videre blev bestemt for min skæbne, jeg stansede foran en lille butik, en mellemting af en maskandis og bod og en antikvitetshandel. Aha. I blev godt syg. Jeg har jo aldrig været nogen foragter af god mad. Eller drikke. Fik de nogensinde den eksamen? Hvorfor hjemsøge vores forhåbningers kirkegård, kære Kulbæk? De læste altså længe nok. Ja, men ikke tit nok, min gode. Ikke hele den lille kopi af Jens Juel der. Hvor har de fået den fra? Ja, det er en dame, der sælger sådan nogle små ting en gang imellem en bagnæsse. Tænk, kan de virkelig sådan snart se, hvad der er kopi? Kan de også vurdere søltre? Jeg er kunsthistoriker, ikke taxator. Jeg kan huske, da de solgte med den store kunsthistorie, som de havde købt med afbetaling. Ja, kun havde honoreret med første aftrag. Det var glade, det er det.